Hej så alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en 50 op special, hvor vi skal hælde noget af det her klamme æg i hovedet. Og vi har lige hældt det ud over Jonathan, men desværre blev kortet fuld, så derfor får I kun at se mig. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Nej, vi skal gå! Vi har taget noget mel med, som vi vil hælde ud over os nu. Jonathan, sæt dig ned. Jonathan, sæt dig. Lækker. Jeg har lige fået noget mel ud over mig, det har Jonathan også. Så jeg tror... Hvad? Så ved mel til panning og madlavning. Jeg tror, det er en god idé der. Nej, ikke mere. Ikke da.